Jeg ønsker at fremlægge om forsøg E19, Archimedes lov. Og formålet med forsøget er at eftervise Archimedes lov, det vil sige, at jeg ønsker at undersøge om F op er lige med densiteten af væsken, ganget med tyngdeacceleration, ganget med volumen. Men for at jeg kan eftervise det, er det nødvendigt at få noget teori på plads omkring, hvad Archimedes lov egentlig siger og betyder. Og Archimedes lov, det betyder, at opdriften på et legeme, som er nedsænket i en væske, kan beskrives ud fra formen, som jeg nævnte lige før, F op, altså opdriften, er lige med væskens densitet gange tyngdeacceleration gange med volumen. Og her, der er rho v, altså sjovt nok væskens densitet, mens g angiver tyngdeacceleration, det vil altså sige 9,82 meter over sekund i anden. Og v, det er så legemets rumfang, og i det her tilfælde er det altså rumfanget af loddet. Og i min udførelse af forsøget har jeg anvendt en række materialer. Jeg har blandt andet brugt en kraftmåler med datalogger og kabler, og det er kraftmåleren vi ser her, og så ser vi dataloggeren her, hvor vi kan aflæse kraften målt i Newton, eller mærket. Så har jeg brugt en række lodder, som varierer fra 50 til 200 gram, og det er altså dem, vi har nedsænket i væsken. Så har jeg anvendt forskellige væsker. Jeg har henholdsvis anvendt vand og sprit, og så har jeg anvendt de her høje måleglas, hvor jeg kan aflæse, hvor mange milliliter væsken stiger med, når loddet nedsænkes. Og de variable, vi så har haft under den her udførelse af forsøget, det er henholdsvis Ft, og Ft, den har vi målt med en kraftmåler, og den bliver målt i Newton, og det er altså, når loddet hænger frit i luften. Så har vi F, som også bliver målt med en kraftmåler, og også bliver målt i Newton, og det er altså den kraft, som er på loddet, når den er nedsænket i væsken, og formentlig forhåbentlig ikke rammer kanterne. Og så har vi V, altså volumen af loddet, og den ser vi i måleglasset, altså hvor meget væsken den stiger med. Og ud fra de her variable, vi har målt på i forsøget, har vi kunne udarbejde en fin lille graf, hvor vi på y-aksen har opdriften, som, jeg kommer lige tilbage til, hvordan den er beregnet, og på x-aksen har vi volumen. Og volumen er målt i kubikmeter, mens opdriften er målt i Newton. Og vi ser her, at vi har ud fra vores målepunkter lavet to lineære fit for henholdsvis vand og for sprit. Og som du nok ser, så har vi et punkt, der ligger helt heroppe i hjørnet, og det kommer lige tilbage til, hvorfor vi ikke har taget med i vores beregninger. Men som jeg sagde før, så på x-aksen, der har vi opdriften, og opdriften den er beregnet ved at tage Ft, altså F-tyngde, minus F. Og på den måde har vi lavet en beregnet kolonne i loggerbrug til opdriften. Og på y-aksen, der har vi volumen, og volumen den er beregnet ved at se, hvor meget vand eller sprit vi havde i vores måleglas før nedsænkelsen af loddet og efter nedsænkelsen af loddet. Og det lineære fit, det er lavet, da vi ved, der er tale om to rette linjer. Og nu ønsker vi så at undersøge, om den her graf egentlig passer med teorien. Og det første vi kigger på, det er om grafen går igennem 0,0, og det gør den cirka. For hvis vi lige kigger på grafen, så starter den her, og det er cirka lige omkring 0,0. Og ved at grafen går igennem 0,0 cirka, så har vi vist, at f op er lige med en konstant gange med væsken. Og her der ønsker vi så faktisk at vise, at den her konstant, den er lige med rho gange g, altså densitet gange tyngdeacceleration. Og i den undersøgelse, bliver vi nødt til at kende den teoretiske densitet for henholdsvis vand og sprit. Og for vand, der er den 1000 kg over kubikmeter, og for sprit, der er den 789 kg over kubikmeter. Og
Det kan vi så finde ud af, hvor mange procents afvigelse det er, og afvigelsen det er altså procentvis afvigelse af hældningerne. Den teoretiske hældning, den finder vi ved at tage den densitet, som jeg har forklaret lige før, for henholdsvis vand og sprit, og gange med tyngden og accelerationen, altså 9,82. Og den procentvise afvigelse, den regner vi ved at tage den beregnede værdi og minus den teoretiske værdi, og dividere med den teoretiske værdi, og så derefter gange med 100. Og for vand, der så vi, at densiteten var 1000, og det ganger vi så med tyngdeaccelerationen og får 9820. Og i forsøget, der så vi hældningen til at være 11.300, det så vi her, altså 1,13 gange 10 i fjerde. Hvis vi så indsætter det i vores procentvise afvigelsesberegning her, så får vi så, at der er en procentvis afvigelse på 15%. Og ja, den samme manøvre gør vi så med sprit, hvor vi tager sprits densitet ganger med tyngden og accelerationen, og får en værdi, som vi så sammenligner med hældningen af grafen. Og hældningen af grafen, den ser vi så for sprit her. Og når vi kigger på afvigelserne, så er de omkring 15% og 11,7%. Og det viser altså, at der har været nogle fejlkilder i forsøget. Og i det her forsøg har det formentlig, i hvert fald den primære fejlkilde, været, at de her lodder, de har ramt kanterne på måleglasset, mens vi har målt kraften. Og det er også det punkt, som lå helt oppe i hjørnet på grafen. Altså det her punkt. Det har vi valgt ikke at tage med, da det formentlig rent faktisk har ramt bunden, og derfor har vi fået en alt for lille kraft. Så samlet set, så kan vi altså sige, at vi har med hensyn til hældningerne eftervist dog med afvigelser grundet fejlkilder i forsøget. Og hvis vi så skulle lave en konklusion i forhold til vores formål, så kan vi sige, at vi har eftervist Archimedes lov ved, at begge rette linjer går igennem cirka 0,0, eller ikke går igennem cirka 0,0, men de starter i cirka 0,0, og at hældningen passer forholdsvis præcis med det teoretiske, kun grundet fejlkilder i forsøget. Og hvis vi lige her afslutningsvis skal lave en perspektivering, så kan vi perspektivere til både ubåde, både og dykning, og det kan vi i forhold til opdriften, fordi det her er vigtigt at vide, hvordan opdriften den skal være i forhold til tyngdekraften. Hvis man eksempelvis gerne vil have en båd til at flyde oven på vandet, eller en ubåd til at synke under vandet, altså blive under vandet. Og hvis vi nu for eksempel bare lige hurtigt kigger på en ubåd, så kan vi sige, at densiteten skal være højere, altså ubådens densitet skal være højere end vandens, for at ubåden den kan synke. Og sådan kan vi se på alle mulige former, hvor opdriften rent faktisk spiller en betydningsfuld rolle.